Hvordan laver man computerspil? Den udfordring har unge fra hele landet kæmpet med på Aalborg Universitet i den her uge. Her har de 16-19-årige nemlig haft mulighed for at snuse til den voksende spilindustri. I et lille lokale på Aalborg Universitet tester en gruppe vordende spilprogrammører deres eget computerspil. Det, som vores spil der går ud på, det er, at man skal shake en drink. Bjørn Højlund Rasmussen er en af de 48 deltagere, der i denne uge har arbejdet med programmering. Han drømmer om en karriere inden for spilindustrien. Jeg beundrer meget at kunne fange folk i den her stemning og få folk til at more sig. Ligesom ved at se en film eller noget i den stil. Om lidt skal Bjørn og resten af hans gruppe præsentere deres bartenderspil. Det er unge, der er i gang med en gymnasiel uddannelse, der kan deltage i Game Development 2008. Målet er at få flere unge ind på de naturvidenskabelige uddannelser. Folk tror, at computerspil det kun er for unge teenagebørn, som sidder hjemme på deres værelse, og det er det slet ikke. Det er en decideret naturvidenskabelig uddannelse, og det er så der utroligt mange ting, som kommer ud af spilindustrien, som man bruger i sygehusvæsenet eller i bygningsplanlægning, hvor man simpelthen kan bevæge sig rundt i 3D-verden og se på, hvordan tingene de er, inden man laver dem. Når man rammer 0 nede ved kasseapparatet, så går den automatisk tilbage til start. Bartenderspillet får ros for at være et originalt koncept. Bjørn Højlund Rasmussen er glad for at have været med på sommercampen. Den kan bruges til mange ting. Altså, dels så får man lavet et netværk, og så er der en særlig stemning heroppe, som bare er super hyggelig. Og hvis man skulle være interesseret, så kan elevernes computerspil afprøves på hjemmesiden game.unf.dk i løbet af weekenden.